Vi befinder os på en mark nord for Hellevad, hvor vi er i gang med at grave på gastracéet, der skal gå fra Ellund i syd til Egtved i nord. Det er et 97 km langt projekt. Og vores felt, det er ca. 22 meter bredt og 400 meter langt. På det felt har vi fundet 12 langhuse, en masse hegn og 8 staklader. Det hus, vi er i gang med at udgrave her, det er et ca. 20 meter langt og 5 meter bredt langhus. Det har 5 sæt tagbærende stolper, sat parvis i husets længde, 2 indgange over for hinanden, cirka midt i huset, og der er bevaret vægstolper. Husene på udgravningen er generelt meget velbevaret, især også med vægstolper. Vi formoder, at der har været stald i østenden og beboelse i vestenden, som der normalt er i den slags huse, men vi har ikke fundet båseskilderum, men de er også sjældent bevaret. Vi starter med at snitte de tagbærende stolper, det er det, vi er i gang med her. Bagefter beskrives de, tegnes og måles op. Senere vil vi tage jordprøver af indholdet, så vi kan se, om der er noget daterende materiale i fyldet. Det kan være kul eller forkullet korn. Til sidst snitter vi resten af huset, vægstolperne og indgangsstolperne, og de dokumenteres på samme måde. Eventuelle fund de tages med hjem til museet, hvor de registreres.